Der var en teaser i går i videoen, da vi så tilbage på en gammel Fortnite-video for 4 år siden. Og det var jo selvfølgelig i dag, at vi for en gang skyld er tilbage med flere quizzer. Hvis I gerne vil se flere quizzer, så er det vigtigt for mig at smide et like, smide en kommentar. Og så velkommen tilbage til Mattemus kanal. Tryk subscribe, hvis I er nye på kanalen. Det er jo det vigtigste. Men ja, vi skal i dag get landsholdet fra angriber og målmand. Jeg skal ærligt sige, jeg har ikke lige set noget af videoen nu, så jeg ved ikke lige, hvor mit cam skal være. Det finder vi ud af. Men get landsholdet ud fra angriber og målmand. Jeg glæder mig, jeg gætter på, at det er nogle klublogger, der kommer frem. I don't know. Men skal vi ikke bare komme i gang og se, om jeg er stadig quiz-eksperten over alle eksperter? Let's go. Hello everyone. Today we are bringing you a new challenge. Woohoo. Guess the football team by its goalkeeper and striker. Jeg gætter på klublogger. Ja, fordi det er Qatar 2022 edition. Let's get started. First question. Hvad skal jeg gætte klubben? Nej, gætte landsholdet. Okay, jamen så det er Polen. Med Lewandowski og Szczesny. Jeg blev lige forvirret, det skal være ærligt at sige. Jeg vidste ikke lige, om det var... Hvad det var. I see. Hvad får vi her? De her, det giver mest alt med... Det er, hvad han hedder. Og på toppen... Altså, det er Kroatien, det ved jeg godt. Hvorfor kommer de frem med Tottenham? Det var ikke nødvendigt for mig, at jeg skulle have Tottenham. Jeg vidste godt, der er Kramaric, hedder han. Og på toppen, selvfølgelig. Jeg vidste ikke, hvad keeperen hedder. Porto og... Er det Saudi-Arabien? Saudi-Arabien? Iran var det. Allerede ikke forkert, Matt. Come on. Real Madrid og... Ja, okay. Det er vel Spanien? The answer is... Det er Spanien. Fuck, jeg blev i tvivl. På grund af den der Leipzig, der den trigger mig utrolig meget. Nå. To for Sevilla. Jeg siger Marokko med det samme. Marokko har vel ham, ja. Og så siger ikke derovre også, selvfølgelig. Og så har ham keeper, ja, for Sevilla, men det giver lidt sig selv, ikke? Weehoo! Okay, vi har fået en forkert ud fra første fem. Det er fair nok. Vi har været lidt rustet. Vi har ikke optaget, eller vi har ikke lavet quiz så lang tid, så det er derfor. Tottenham angriber Liverpool keeper. Og det er Brasil. Yay. Choose the correct option. Så har vi en Chelsea keeper. Jeg vil med det samme sige Senegal. Det skal være Senegal. Men Mendy, og så er der en Sara fra Watford, og jeg ved ikke, hvad angriber der er. Det skal være det at sige. Jeg burde få bonuspoint for at gætte spilleren. Agree, disagree. Guess the national football team. Celtic. Japan. Hey! Det er straight on get, men jeg tager det. Porto. Free agent. Well, det må jo så være Portugal med Ronaldo. Det er kun derfor, de har puttet det ind sådan der. 100%. Lige præcis. Ronaldo uden klub, det er også mærkeligt. Jeg ved, hvor han ender. Altså sådan. Det her, det må være... Det er jo selvfølgelig Danmark. Ej, hvor er det mærkeligt, at vi røg ud til tidlige VM. Jeg kan faktisk slet ikke sådan... Det er som om, man sådan har glemt, at vi har været med i turneringen. Giver det mening? Forstår I, hvad jeg mener? Skal lige noget kommentar, vel? Men sådan... Man glemte sådan helt, at Danmark faktisk var en del af det her VM. Det er USA med Matt Turner på mål. Med en Pulisic. Med en... Hvad fanden er det, han hedder? Davis eller et eller andet? Where var det? For fuck's sake. Next question. CDP, ja, det er Argentina, som er i VM-finalen. Det bliver fandme spændende at se. Kan Messi køre den hjem? Guess we'll find out. Med tiden. Men er det spændende? Det er rigtig, rigtig spændende. Yes. Qatar. Yes! Jeg skal vel sige, at logoerne har ikke så meget styr på, så jeg var lidt i tvivl om, det var Saudi-Arabien eller Qatar. Ajax. Serbien. Jeg ved det ikke. Jeg sagde bare noget for at gætte noget. Er det Ghana? Hvorfor giver det mig ikke lige en Partey så? Nå, Bayern keeper. Ja, det er... Altså, Tyskland. Der er mange hold, hvor man sådan... Jeg ved ikke. Altså, det er jo inden for en meget kort periode, VM har været, men det er som om, jeg glemmer, at Tyskland også bare har været. Ej, jeg ved det ikke. Det lyder mærkeligt, I know, men ja. Guess the correct option. OB, det er jo så
Hvorfor? Prøv lige at vente. Altså, det er nummer til. Jeg ved jo godt. Tunesien. Jeg ved ikke, om jeg stod der. Jeg vidste godt, hvem det var. De var i vores gruppe, men jeg ved ikke, hvorfor jeg skulle til at sige Turin. Tunesien, jeg skal bare lige have navnet rigtigt. Det her, det er jo det andet VM. Finalhold, kan de gøre det back-to-back? Frankrig med en babs, med en Giroud, med en Lloret nede på målet. Who knows? Guess we'll find out with the time. How many questions have you got right? Det her, det er Costa Rica med Keylor Navas på mål. Har vi ikke fået kun én forkert? Vi har kun fået én forkert. Vi gør det ret godt lige nu. Ajax, Barca. Barca angriber. Nå, det... Vent, Holland? Ja, Holland, ikke? Det er Holland, så. Way! Congratulations, man. Thank you. Det er det Cameroon med Onana nede på mål, og Choupo-Moting, og... Jeg kan ikke den sidste. Der må jeg skuffe. Ikambi. Ikambi, okay. Fair. Forest Keeper og... Wales? Oh, wow. Oh, men Wales, var det ikke Leicester Keeper, der stod der? Er jeg helt væk? Det er det Saudi-Arabien. Hvis det ikke er, så er det en utrolig tricky en, så beklager jeg. Jeg beklager, hvis jeg disrespekter. De går op for med endnu et logo, og så var det samme fucking logo overalt. Ja, okay, fair. Fair, Saudi-Arabien. Godt nok. Liverpool, ja, det med det samme instant, hvis jeg går, hvem det var. Det er Uruguay med David Nunez og Suarez op på toppen. Hey, Ratchet. Og sygt de røde gruppe. Jeg har faktisk mega høje forventninger til Uruguay. Jeg ved ikke, hvem det er. Jeg siger Belgien. Bare forget noget. Canada. Ja, okay. Jeg ved ikke, hvorfor jeg tænkte Belgien, de vil have en for sådan brygge og sådan noget. Det er fordi, det er bilskoldt, men altså. Ja, yeah, you get the point. Det er Serbien med Vlahovic, og det med Mitrovic. Og alt er bare flyvende op på toppen. Life is good. Ja, tak. Skifter Vlahovic i januar. Det er det Belgien. Lukaku og Courtois. Det er Belgien. Okay, så fik vi den der. Så vi har fået to forkert, ikke? Jeg synes, det er okay at the moment. Men var Tyrkiet med? Det var de ikke. Var de? Jeg siger Tyrkiet, men det er det ikke. Ecuador. Var Tyrkiet med til det her VM? Det var de ikke. Nej. Mönchengladbach og Monaco. Schweiz. Det er Schweiz. Det er rigtigt. Det er godt, jeg lige tænker. Bare lige bruger hjernen. Bare en lille smule. Godt nok. Det er Australien. Matt Ryan, han gav den væk. Jeg ved ikke, hvad med de andre, hvad det skulle være for noget, men Matt Ryan, han gav den væk. Så kommer vi til nummer 30. Er det den sidste? That's the question. Nej, det var det ikke. Shabab Club og Jinbuk og Tottenham. Well, så er det Sydkorea. Tottenham gav det væk. Altså, hvis jeg ikke havde fået Tottenham, så havde jeg ikke sagt Sydkorea. Det havde jeg faktisk ikke. Det ved jeg ikke. Er det Mexico? Eller Mexico? Melozano derovre. Ochoa nede på mål, må det være. Jeg ved ikke, hvem der spiller på toppen. Martin. Alrighty. Special bonus. Everton. Og ja, det er selvfølgelig England. England. Pick for den goal. Kane at front. Saka at right. Ja, okay. Den kommer så nok senere. I don't know. Ved du hvad? Det var faktisk dejligt at lave en quiz igen. Jeg kan fandme ikke huske, hvornår vi sidst har lavet en quiz, hvis jeg skal være helt ærlig. Vi går lige på kanalen. Subscribe, hvis I ikke har gjort det. Vi har ikke lavet en quiz i 12 dage. 12 fucking dage. Jeg ved ikke lige, hvad der skete for det, men it is what it is. Og på det her tidspunkt, hvor jeg sender den, så er det faktisk 2 uger siden, præcis. Så ja, vi skal uploade flere quizzer. Fodboldquiz ligger jo trods alt ud ugenligt nærmest, så det er jo nærmest oplagt, at vi... Ja, bare for at lave nogen en gang imellem, fordi det er hyggeligt, og det er dejligt nemt, og det... Ja, igen. Altså, det er gode vibes lige at få testet min ball knowledge igen. Så må jeg jo som altid gerne skrive noget i kommentarfeltet. Eksamen, karakter, hvordan klarede det her? Jeg tror kun, jeg fik 2 forkerte, hvis jeg skal være helt ærlig. Så det er jeg ret tilfreds med selv.
Jeg giver mig selv et tital i dag, fordi jeg er i godt humør. Jeg tror, den her video bliver uploadet på fredag, så derfor så har vi lov til at være i godt humør. Så er der ikke så meget at sige. Jeg vil sige tak, fordi I gav så med. Smid et like. Subscribe på Mattemus, hvis I ikke har gjort det. Der er daily content. Tjek sengen af, tjek main kanal, alt det der fisk der. Og ses vi bare i næste video. Peace out.